Du får her nogle ganske lette øvelser, så du kan starte dagen på en rigtig god måde. Du skal ligge i din seng, og så skal du fjerne hovedpuden. Prøv bare at presse dine knæhaser ned i underlaget og slap sig af. Du ligger helt strakt ud. Igen prøver du at presse knæhaserne ned i underlaget og slap sig af. Så skal du bøje højre ben og sætte højre hæl ned i underlaget. Ganske langsomt strækker du så højre ben ud. Hælen følger underlaget. Du skal altså endelig ikke løfte benet op. Bøj venstre ben. Sæt venstre hæl i underlaget, så foden vender opad. Stræk så roligt benet ud. Prøv så at bøje begge ben og sæt hælene i. Så strækker du begge ben roligt ud. Og når de er helt strakte, slapper du fuldstændig af. Prøv så lige en gang til at presse knæhaserne ned i underlaget. Og slap af. Nu skal du strække armene op over hovedet. Prøv så at lade næste bevægelse foregå fra din hofte. Du trækker op i højre hofte, så højre ben bliver lidt kortere end venstre. Så trækker du op i venstre hofte, så venstre ben bliver kortere end højre. Så kan du selv prøve at sakse sådan lidt fra side til side. Når du så har gjort det, slapper du af. Armene skal igen være op over hovedet. Så skal du have en øvelse, der giver et dejligt stræk af ryggen. Prøv at trække maven ind og presse lænden ned i underlaget. Og slap sig af og før armene ned. Så får du en rigtig god start på dagen.